der er en uden for fængslet, og det ved du godt, hvor jeg er jo. Og så er der nogle gange nogen nede i omkring midten dernede. Og så er der så nogle gange en dernede under. Holding for deployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hvad gør vi der, smed? Det er sygt nok, at der kommer så mange. Lige til at vi går ved altid over. Hvis der ikke er noget money drop, så vil jeg komme her igen. Det ved jeg ikke. Spiller sammen og kender jer. Moving. Altså Kvabi er en lille by og militær, så vinder vi spillet, hvis der ikke kommer til. Nej, det er der sgu ikke. Det er der sgu ikke. Nu er du i hvert fald ikke en lille by, kan jeg sige. Det er ikke altid, der er nogen i kvær, men slet ikke om eftermiddagen. Og formiddagen i morgen, der er sgu ikke altid, der er nogen. Så hurtigt efter den anden, jo. Sæson 5 og 4, de kommer lige efter den anden. Det synes jeg ikke er fair. Gør du det? Altså, folk gider jo ikke til sidst at købe det eller noget. Det er jo for latterligt, jo. Der er jo ikke noget i det, så jo. Gear located. Hvor er du henne? I don't know. Primary LZs are marked. Extract is standing by. Men hvad, når jeg siger til, at der ikke altid er nogen, så er der ikke altid nogen. Der kan selvfølgelig komme nogen. Move to the next area and secure the perimeter. Solid copy. Bird is inbound for cash collection. Der er grøn bil nede, når kører over Secure eller sådan noget lort.
Kilo is in position for your deposit. Bag set. Expo is returning to base. One famous star. Are we driving? There is no one. Not this yet. So, so the coast is coming. So, we need to. So, is that a few navies or? Sagt til dig. Du har allerede skudt en ballon af, ikke? Så. Det er godt nok. Contract complete. Recon intel secured. Hostile attack job of carrying cash. Shoot it down. Carrying cash. You know cash. You know cash. Jeg sagde til dig, at der ikke kom nogen i Kværby Militær, så vandt det. Og kunne du se, hvor langt bagud var på et tidspunkt i starten? Men de gemmer ikke deres penge, så man regner med, at de bliver dræbt. Dør, så mister de, men så går de fra hold til hold, jo. I'm driving. De tror, de kan rette rundt med 500.000 og skyde folk ned hele tiden, jo. Kan man da så bare af. I'm driving.
Jeg har også fundet ud af, at jeg har taget money drop, ikke? Så nogle gange så smider jeg ballonen, og så åbner jeg op, så passer det med, at jeg lige kan åbne, og så fylde ballonen, så flyver ballonen med det samme. Når det er helikopter. Når jeg er hen ved siden af money droppet, så starter jeg med at smide min ballon, og så åbner jeg. Og når jeg så åbner, så kan jeg smide alle pengene ind i, og så flyver den med det samme lige efter. Men det ved jeg da ikke, om der er. Hvis der kommer nogen, så skyder de ned, ja. Men altså, det der er det smarte i det... Nej, ja. Men altså, hvis de når at komme frem til mig, inden at jeg når at åbne... Jeg kan jo ikke gøre det, når jeg er 20 fjender, jo. Og jeg har allerede 200.000, men jeg har lige smidt en ballon på den måde. Ny ballon, man. Ham det, vi skulle da sammen med nu, han er faktisk meget vildt. Nej, men altså, han tømmer jo. Så han spiller faktisk godt, som de gør. Han kan lige skrue sig for, som de gør, hans nej. Nej, han er god. Almost on axes, huh? I'm going there. Comes dodge, botch, aircraft, bitch. Jeg sagde, at vi vandt, hvis vi tømte dit eks. Kan du se, at jeg fik ret? Danilo, han er begyndt at spille.